What's in the box? Hey folks, her er Kasper fra Filmgutten. Og velkommen til endnu en episode af What's in the Box. Og det her, det er faktisk hvad kan man sige, filmopdateringen for juni måned. Jeg ved, der kommer ikke til at komme resten af måneden. det er i hvert fald ikke det, der er planen. Så det, jeg gør den her gang, det er, at jeg har fået lige fået to kasser ind ad døren i dag. Eller faktisk tre, men den ene, den kom jeg til at åbne, fordi jeg troede den var break-in, som så hedder, gået i stykker. Fordi sælgeren bare havde sendt den i et tyndt stykke plastik. Tak for det. Der var heldigvis ikke sket noget. Det bliver også den sidste video, inden vi... eller den sidste show-video her, filmopdateringsvideo, inden jeg begynder på min sommerserie, Filmguttens filmsamling, som er færdig. Den er opdateret, som så hedder optaget. Den er rappet, den er delt op. Alle afsnit ligger klar til at blive sendt 1. juli. Så fra 1. juli, der kommer første afsnit, og så kommer der et afsnit om dagen med forskellige, eller med, altså man kan sige, alfabetisk rækkefølge. Så det vil sige, at den omgang, som I ser nu her, det jeg har fået ind ad døren her i juni måned, og der kommer ikke mere, det gør der altså ikke, ikke i den her måned, det vil selvfølgelig ikke være med i Filmguttens filmsamling, fordi det er optaget, og nu har jeg fået det her. Men skulle jeg ikke bare holde kæften, og så se at komme i gang med, hvad vi har, med hvad der er. Første, jeg har fået her, det er fra Guka. Guka. Som jeg er lidt spændt på, om de har sendt mig faktisk det, som jeg har bestilt. Fordi jeg var lidt i tvivl, da jeg snakkede med dem. Men den første, som jeg kan hive ud her, det er sæson 3 af Star Trek Discovery, som er en serie, som jeg virkelig har glædet mig til at se videre på. Jeg har set første sæson, og så var der lige noget tilbud her, så tænker jeg, at de to sidste, fordi der er nemlig også nummer 4 her, i de danske udgaver, dem måtte jeg have hjem til samlingen. Så de er lige her, og det er jeg super glad for. Så er der sæson 2 af Star Trek Picard, en serie, jeg startede på, men som jeg stoppede igen, fordi jeg kan godt mærke, at der er lige nogle ting, jeg lige skal have catchet op på, for lige at kunne komme 100% ind i denne i hvert fald. Og så er de har kraftedeme ikke sendt mig den rigtige udgave. Arthurs. Nå, den må jeg sende retur så. Men Matrix Trilogy, den udgave, de havde vist, det var sådan et boxset med de individuelle discs i. Godt, så denne her er jeg ikke interesseret i at have. Den bliver sendt retur ASAP. Så er der et par andre. Så er der Pearl i den danske udgave. Jeg har ikke set den endnu. Jeg glæder mig sindssygt meget, fordi jeg var rigtig, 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 rigtig begejstret for X. Så den her, den ser jeg rigtig meget frem til at få set. Så er der den nye Scream 6, som jeg var inde at se i biffen, og fucking hell, mand. Altså, den franchise, den bliver bare ved, og den bliver ved med at levere kvalitet. Det er en fucking fed film, det her. Altså, hvad kan jeg sige? Altså da Scream 4 kom for nogle år siden, så tænker jeg, det var en del år siden, så tænker jeg sådan, okay, nu skal vi lige have sådan en tiden efter, og sådan noget, og så lige noget fanen, halløjsa. Men den var fucking fed, og Scream 5, der kom sidste år, fucking fed. Jeg ser så den her biografen, fucking fed. Jeg kan kun anbefale dem på den absolut varmeste. Og så en, der ikke kostede så skide meget, det var Star Trek Lower Decks. En tegnefilm, som jeg overhovedet ikke kender, men som jeg synes, eller som jeg kan se, har fået sådan en okay modtagelse. Så den er jeg meget spændt på, og den her kan jeg bruge til at sende andet skidt og møg i. Ja, så er der en kasse mere, som er godt forseglet, kan jeg se. Det er jo kun godt. Det her, det var en, jeg købte hos en gut på Den Blå Avis, som er
meget godt forseglet, kan jeg se her. Jeg var ikke ødelægge kassen, for jeg skulle gerne kunne... Den skulle jeg jo gerne kunne bruge igen. Så lad os prøve. Lad os se, om jeg kan få sædet det her op. Det ser ud til at gå okay. Så skal jeg lige finde... Skal jeg lige finde revnen? jeg tror, den må gemme sig et eller andet sted her. What? Hvordan fuck har jeg pakket den ind? Nå? Ja, okay. White man can't open boxes. Nej, jeg gider ikke høre et eller andet med racistisk pis med, at... Mener om så er det kun er sorte, der kan, eller det er andre, der kan åbne. Shut the fuck up. Nå, lad os se en gang. Og det er... Lad os se en gang. Fucking hell, man, med slipcovers! Haha! Det kunne jeg ikke se, for det han havde det. Oh, ja, man! Hallihallo! Og lige et øjeblik, vil du da lige hisse op og komme herned, mand. Sådan. Prøv lige at se her. Det er Star Trek Enterprise, en tv-serie, som jeg netop er begyndt på og er meget, meget glad for. Jeg vil prøve at købe hele serien, da jeg begyndte at forelske mig i den stille og roligt. Problemet var, at det er kun sæson 1 og 2, der er udkommet på, på dansk Blu-ray. Og det vil sige, at sæson 3 og 4, de er practically udgået fuldstændig. Og det pisser mig af i en utrolig stor grad. Altså nu ikke fordi, at hele livet er slipcovers. Jo, det er! Men altså, det her er jo sindssygt, hvor er de fede, dem her. Og sæson 4 her. Hold da op, ved du hvad? Det var godt nok en... det var godt nok lidt af en... en treat lige at få det her. Prøv lige at se! Åh, hvor er det fedt, mand! Hold kæft, det ser fedt ud! Hallihallo, mand! Åh, hvad? Sådan, du! Det er sådan, det skal være. Nå, ja, lad os fortsætte med nogle andre ting. Så har jeg fået fra Factory 25, hedder den. Jeg kan godt være, at jeg lige skal holde det her. Det er noget, der hedder Full Moon Trilogy. Det er vist sådan noget med en bar numse og sådan lidt forskelligt. Jeg ved, om jeg kan vise cover. Det kan jeg godt. Ej, det skulle vist være sådan noget art-agtigt noget. Silver Bullets, Art History of the Zone. Film af Joe Swanberg, eller Swanberg. Jeg ved ikke, hvor han kommer fra. For så videre også ligegyldigt. Jeg har ikke rigtig nogen idé om, hvad det er, men jeg fik den anbefalet, og så tænkte jeg, den må jeg have fat i med et slipcover. Det er sådan noget, som ingen kan leve uden. Skal jeg lige prøve at se, om jeg måske kan vise bagsudkommer, hvis jeg bare lige gør sådan her. Lige har en finger på babsen og en finger i nummeren, så tror jeg, at det går. Og så et eller andet med filmeri der. Så. Jeg er spændt på at se, hvad det er for noget. Og så gennem... Den blå avis også. Der fik jeg fat på en Melissa McCarthy komedie, som jeg har, eller action crime komedie, der hedder Happy Time Murders. Den er udgået komplet på Blu-ray. Selvfølgelig er den det, i hvert fald på dansk Blu-ray eller nordisk, den nordiske udgave her. Det er jo ikke så vigtigt, om der er danske undertekster på eller ej, men jeg synes bare, det er meget fedt, hvis man kan få dem, så har de danske udgaver. Man kan få den på DVD stadigvæk via laserdisken, ved jeg, men ellers så kan man ikke få Blu-ray mere. Den er udgivet. Men jeg fandt den her, og det er en, jeg glæder mig rigtig meget til at se. Det ligner sådan lidt, Muppet The Crime Story, og det er jeg bare spændt på at se, hvad det kan. Så har jeg, netop også fordi, at de danske udgaver, de udgår så sindssygt hurtigt, så har jeg også fået fingrene i den danske udgave af Megan. Og ja, det har jeg bare, fordi jeg synes, det er en røvfed film. Jeg glæder mig lige til at se Unrated Edition. Jeg vil forestille mig, måske det kommer som en reaktionsvideo. Jeg har set det i biografen, så det vil være lidt snyd. Men jeg har ikke set den unrated udgave i biografen. Jeg så Theatrical Cut. Den var fucking fed. Altså, den var, jeg var meget begejstret for den. Men Unrated Cut, det kan være, den kommer lige i en lille special reaktion af anmeldelsesnyd. Men det er det jo sådan set ikke, fordi der er noget af filmen, jeg ikke har set. Jeg har ikke set den unrated del. Og så den sidste del i noget trilogiværk, som jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal forklare det i forhold til, at det er en trilogi. Jeg tror bare, det er, fordi det er de samme folk, der har lavet den. The World's End, som er en fortællelse til... Eller fortællelse... Nej, det er det ikke, men det er sådan en Annihilation-trilogi, tror jeg, det hedder. Det er
Shaun of the Dead, den første, var den første, som jeg synes var okay. Altså, jeg forstod ikke alt det der buzz, der var omkring den. Altså, jo, den var fin, en fin engelsk komedie, der var slet ikke noget der. Men jeg var langt mere til toren i trilogien, den der hed Hot Fuzz. Den var fuldstændig vild med en bindegal britisk komedie, som var, eller action-komedie, og som var fucking blodig, overraskende, og så bare havde fantastisk skuespil, hurtig, vildig dialog, og så dejlig britisk humor. The World's End har jeg set én gang, for længe siden, lige da den udkom, tilbage i 2013. Og jeg husker den som ganske underholdende, jeg har bare en eller anden grund ikke fået den hjem til samlingen. Så er der en, som jeg var i biffen med min dreng at se, som jeg simpelthen bare elsker. Altså, jeg elsker også min dreng, men den her film, den var også fantastisk. Mugge og hans mærkelige hjerne, den det er efterfølgeren til Mugge og Vejfest. Undskyld. Ja, pollen er stadigvæk. Som er efterfølgeren til Mugge og Vejfesten, som jeg synes var super fed, en Anders Morgenthaler-film. Og jeg vil lige sige, det her, det er en det er fuldstændig i samme stil. Den tager vanvittigt videre fra den første. Den er kulsort, den er pisse sjov, og det er en film, som en tegnefilm, som selv voksne kan holde ud at se. Kan holde ud at se den sammen med børnene, altså. Og jeg vil også sige, at hvis man er til Wolf Morgenthalers humor, så er der noget, der klør mit øre. Hvis man er til Wolf Morgenthalers humor, Mugger og hans mærkelige hjerne er ikke til at komme udenom, og det er den første heller ikke. Jeg synes, de er mega sjove, og de er skrubskøre, bindegale, de er ligesom det skal være. Har sort humor og en masse. Den har det der sådan det der finurlige humor, som voksne kan sidde og smile med af, eller smile med til og grine af, mens børnene sidder og griner af, at det ser fjollet ud, gør de voksne sådan set også, men der er en masse fed dialog, som børnene misser, men som forældrene, bum, det går rent ind. Mugger hans mærkelige hjerne. Ja, ja tak. Og så lige en lille ting, så er nogen sikkert nogen spørger, Kasper, hvorfor har du købt den på DVD? Det er fordi, at jeg har Mugger og Vejfesten på Blu-ray, men den her er ikke hej udkommet på Blu-ray. Det har man ikke lige givet at gøre. Så ja, det er der ikke så meget at gøre ved. Men i det mindste så er den kommet på DVD, og det glæder mig rigtig meget over. Det er mere end hvad man kan sige om lille Allan, den menneskelige antenne. Hvis nogen af jer sidder og ser den her, nogen af jer, som har rettighederne til den film, får så udgivet lille Allan, den menneskelige antenne, får udgivet den på fysisk medie lige nu, fordi filmgutten siger det, for det er en fucking fed film. En mukker hans mærkelige hjerne. Ja, tak. Så er der noget, som hvor sikkert nogen vil sige, jamen Kasper, er du ikke lige, du er da vist ikke lige målgruppen til det. Og jo, det kan jeg love jer for, jeg er. For jeg freaking fucking elsker Badehotellet. Det havde de nok ikke regnet med, hva? Og det er simpelthen en tv-serie, som jeg knus elsker. Den er sød, den er spændende, den er harmløs, den er dejlig at se. Simpelthen, der var sådan et rigtig, rigtig godt tilbud herinde her med sådan en 3 for 200, eller også kunne man købe dem enkeltvis til 200 kroner stykket. Hej, hej! Så jeg valgte at slå til, og så opgradere hele serien til Blu-ray. Jeg synes, at det er en fantastisk, fantastisk serie. Med altså sådan lidt en moderne Matador. Den er altså nogen vil sikkert synes, den er lidt kunstig i spillet, men jeg synes den kan noget. Jeg synes den kommer hele vejen hjem. Den har skønne karakterer, den har en dejlig dejlig udvikling, og i det hele taget bare nogle fantastiske dejlig uskyldig serie om absolute minimale problemer af hvad der nu måtte være derude. Så en dejlig uskyldig skøn serie, som jeg virkelig holder af. Badehotellet. Og så har jeg fået en, som jeg desværre aldrig nåede i biografen at se. Slemme mig, skam mig, det gør jeg også. Det var Dungeons and Dragons Honor Among Thieves.
Jeg har ikke set den, men jeg har kun hørt godt om den. Jeg elsker Dungeons & Dragons-universet, så jeg tænker, at der er kun én vej, og det er bare afsted at få fat på den her. Så jeg er sindssygt, sindssygt spændt på at se, hvad det her det er for noget. Jeg har kun hørt godt om den. Jeg har hørt, at det skulle være too bang fantasy action på højeste plan, og jeg elsker fantasy action. Jeg synes det er skøn action. Så nu må jeg se hvad den kan. De sidste fire, det er også en serie, som jeg har set noget af i fjernsynet, og den har fanget min interesse. Men det var ikke lige noget, jeg gad at gå ud og købe en hel boks med. Men det er den, der hedder Chicago Fire. De fire første sæsoner her har hørt, den skulle være ganske udmærket. Jeg har både hørt, men også for dem, jeg for de afsnit, jeg har set, synes jeg faktisk, den er ret spændende, og den er ret godt orkestreret. Men altså man siger, så fandt jeg de her fire stykker, de fire første sæsoner, til brugt 100 kroner på den blå avis. Og så tænkte jeg, godt, det er måske meget godt, i stedet for at købe boksen med samtlige 64 sæsoner. Jeg ved ikke, hvor mange der er, men i de her amerikanske serier, de bliver jo kraftet med ved i en uendelighed. Så ja, Chicago Fire, den glæder mig til at dykke mere ned i, end jeg normalt har gjort indtil videre. Så ja, det var det for denne her gang. Og lad os se en gang. Nej, du skal ikke med. Du skal retur til Guka. Det var det, folkens. Jeg ved ikke, om der når at udkomme mere reaktion og anmeldelse fra nu af. Jeg må indrømme, at jeg trænger i det hele taget til ferie, og det har været nogle tough uger her, eller nogle tough måneder op her. Der har været alt for meget. Jeg har haft alt for meget omkring ørerne, og det har sgu ikke været. Var så fedt. Nå, nok om mine kvaler. Det her, det er det, som der er for juni måned. Igen, jeg tvivler på, at der kommer mere. Og igen, for jer, der ikke lige hørte det. De her titler, de er ikke med i Filmguttens filmsamling, fordi at Filmguttens filmsamling er opdateret, eller som stadigvæk hedder optaget, er optaget, klippet og sendt ud og gjort klar til udgivelse. Så ja, det var det for den her gang. Jeg håber, I har det helt fantastisk. Jeg håber, I vil have en røv dejlig sommer, og pas på jer selv og hinanden. Jeg elsker jer, guys. I bliver bare ved med at kigge med her. Og like og give rigtig søde feedback og kommentarer, hvilket også er noget af det, der gør, at jeg gider at blive ved med det her. Så tak, fordi I bliver ved med at støtte op om mit lille tossede filmprojekt, Filmgutten, som har været i gang i nogle år efterhånden. Så man kan aldrig have for mange film. Kun for lidt plads. Ja, det er rigtigt. Kan I have det så smukt, til vi ses derude igen. Og have en bravende god sommer. Vi ses 1. juli til Filmguttens filmsamling. Mwah. Peace out.